De seneste par måneder har Danwatch undersøgt investeringsfonden for udviklingslande, IFU. Det er en dansk bistandsfond, som har til formål at få penge hen til projekter, udviklingsprojekter i udviklingslande, som ellers er svært ved at blive finansieret ved at stille risikovillig kapital til rådighed, men ellers på, helt fungerer på markedsvilkår. IFU har været en stor succes. I de 50 år, fonden har eksisteret, har den investeret i omkring 1200 forskellige projekter til en værdi af i alt 19 milliarder kroner. Og det er sket samtidig med, at den danske udviklingsbistand nu generelt er på det laveste niveau i 30 år. Vi har kigget lidt på IFU's investeringsportefølje og fundet, at mange af projekterne er finansieret igennem skattely, som f.eks. Luxembourg, Cayman Islands, Cypern, Mauritius eller Jomfruøerne. Og det undrer os, hvordan man kan investere i udviklingsprojekter igennem skattely simpelthen. Vi har især haft kig på et enkelt projekt i Luxembourg, The Silverlands Fund, som er registreret i Luxembourg og har datterselskaber i Irland og Mauritius, men ellers generelt investerer i landbrugsprojekter i 6 forskellige afrikanske lande. Vi har prøvet at finde ud af, hvad der foregår. Vi har prøvet at kontakte Silverlands Fund. Det vi kan se i de officielle registre i Luxembourg, det er meget let. Hele ideen med at vælge at registrere en fond i Luxembourg er lidt, at offentligheden har meget lidt indsigt i, hvad der foregår. Vi kan se, at der er 6-7 forskellige virksomheder med mere eller mindre samme navn, som er registreret på samme adresse. Vi kan ikke komme i kontakt med dem, så nu tager vi simpelthen ned for at se, hvem de er, hvad de laver, hvor mange ansatte er der. Hvorfor er det nødvendigt at registrere en fond i Luxembourg med datterselskab i Irland og Mauritius, velkendte skattely, i stedet for bare at investere penge direkte. Så det håber vi, at de har nogle gode svar på.